Altså, der er flere, der er 2-3 forskellige gaslov, man kan arbejde med inden for fysik. De tager alle samme udgangspunkt i idealgasligningen. P gange V er lige med N gange R gange store T. Store R er gaskonstanten. P er tryk i pascal, V er rumfang i kubikmeter. N er stofmængden i mol. Store T er den absolute temperatur. Den ene gaslov, som vi ikke vil gennemgå her i detaljer, det er noget med en oliedråbe og et lille reagensglas, og så vandkar med forskellige temperaturer. Men det er de to andre, vi skal se på. Det er Gay-Lussacs første lov, og så Boyer-Mayottes lov, som er de to vigtigste. Hvis vi ser på Boyer-Mayottes lov, den med sprøjten, kan det ændre sig, og det kan ændre sig, men temperaturen ændrer sig ikke. Så kan man opfatte det her som en konstant K, og så kan man lave et forsøg med det. Så man forestiller sig, at man har et eller andet sprøjte, som man måske starter med at sætte til 10 ml, og så ændrer det fra 5 op til 20. Husk på, man må højst halvere rumfanget, og højst gøre det dobbelt så stort. Så man starter selvfølgelig midt i sprøjten, det er rigtig godt. Og så kan man lave det grafisk på følgende måde. Så man kan forestille sig sådan en graf, der ser sådan her ud. Fordi det er altid nemmere at se noget, der er lineært, end at se på den hyperbel. Men i praksis så kan det være, at der er et ekstra rumfang i sprøjten, så i praksis måske ser det i virkeligheden ud på den måde her. Hvor det skærer ned her minus ved 0 i praksis. Godt. I det man forestiller sig, at der er at det ene p gange ved v plus ved 0, hvis det er den der med det ekstra rumfang. Fordi så kan man så dividere. Så dividerer vi nu med p, og så trækker vi 0 fra. Så kan man se, at den der sammenhæng passer sammen med den der sammenhæng. Men altså den med sprøjten, der er så et eller andet med, at man har en sprøjte her, og den er så tilsluttet en slange, og så er det så tilsluttet en lukker på tryksensor. Men det er det rumfang herinde i selve slangen, der er ved 0. Og selv hvis man fjerner slangen, så kan man godt forestille sig, at det måske virkelig er det der, der er ved 0. Fordi man nulstiller ligesom det virkelige 0, vi har her, så er vi måske 20 der, og måske 10 der. Så man starter med i lige midten der, ikke med 10. Og så kan man så ændre, vi har 5 der, og så op til 20. Så hvis man starter der i 10, og så ændrer omfanget 5, altså starter i 10, 10, 9, 11, 8, 12 osv., så man kører mellem 5 og så 20. Så for hver måling, så noterer man så trykket, og så kan man lave sin lineære regression i Excel-regneark. Altså man kan så overføre til Excel-regneark bagefter. Man måler altså trykket P i for eksempel kilopascal, og så laver det der med en divider med noget med at trække ned med mus. Og så som ekstra guf, så har vi jo hældningen her på den her graf, en divider med hældning, er jo lige med den værdi der. Så man kan faktisk estimere en værdi for stofmængden end ud fra hældningen, simpelthen ved at sige, at stofmængden er lige med hældningen, divideret med store R gange store T. Det er altså muligt at estimere en værdi for stofmængden end ud fra hældningen ved den formel der. Godt. Så har vi også en anden gaslov, det er Gay-Lussacs første lov, det er den med gryden og kogebladen. Så hvis man forestiller sig, at man har en gryde og en kogeblad her, gryde med vand i, så har man en anden beholder hernede. Og så har vi et termometer her, og så også en tryksensor også sat til lukkerbro. Så måler man altså temperaturen og trykket på samme tid, hvor man så tænder for den der, man trykker på tænd, og så varmer kogebladen varmer vandet med gryden op. Og så starter vi måske omkring 18 grader og slutter måske omkring 80-90 grader. Og så kan man lave to grafer i lokkerpro. Den ene graf, det er den, hvor vi har temperaturen ud af her, og den, hvor vi har trykket ud af der. Og så vil vi se sådan en lineær sammenhæng der. Det interessante er, hvis man fortsætter den lineære sammenhæng der, kan vi estimere en værdi for det absolutte nulpunkt. Fordi når trykket er 0, så svarer det til, at vi er ved det absolutte nulpunkt minus 273,15 grader Celsius. Det var sådan en måde at altså estimere det absolutte nulpunkt ud fra den der. Og her har vi selvfølgelig også en hældningskoefficient.
Og det er simpelthen også muligt ud fra her at estimere en værdi for stofmængden ud fra hældningen. I det vi så tager udgangspunkt i idealgærstigningen, p gange v er lige med n gange r gange t. Det der er, så skal vi bare have isoleret det trykket, vi har der, og så n gange r lige med der med v er lige med sådan der. Så det her, det er lige med hældningen. Så vi har altså n gange r divideret med b er lige med hældningen. Så stofmængden er lige med hældningen gange v divideret med r. Så kan man altså estimere stofmængden af luftmolekyler inde i den beholder der. Men der er selvfølgelig også lidt luft i selve slangen. Det er så sådan en fejlkilde også, men det er den totale stofmængde, man så finder. Jo, og så lige til sidst. I log og pro dukker der også en anden graf op, man faktisk ikke bør slette. Det er en graf, der viser, hvor vi har tiden ud af det, og så temperaturen op af der. Og den graf vil, den vil sådan en bue på den måde. Den er så ikke lineær. Fordi det er et eller andet med, at den graf, at jo længere tid der går, jo varmere bliver beholderen med vand, og jo længere tid tager det for kogepladen at varme vandet op, fordi den mister mere og mere energi til omgivelserne, dels på grund af luftmolekyler, der rammer kogepladen der, men også på grund af infrarød udstråling. Så den har så en buet form på den måde der, hvor den anden her ikke har nogen buet form. Den der skal være, retlinje, men den anden der skal ikke være buet form. Godt. Men det var de to gaslove.